Daniel Madsen, endelig en sejr, var jeg lige ved at sige, godt nok efter overtime. Hvad var for en kamp derude i dag? Jeg synes faktisk, at vi spiller en fin kamp. Vi giver ikke op, og vi kører sådan set på hele kampen. Ja, den så går i overtid, det er jo det, er, hvad det er. Men vi taber ikke moralen, og det er det vigtigste. Et lidt andet tændt hold i dag end de to foregående kampe. Hvad er der sket, var det, vil sige? Ja, men jeg tror, vi har fået snakket om tingene, og så er der jo kommet det frisk pust i David. Vi er et sted i sæsonen nu, hvor det begynder at spidse til, og folk skal byde ind, hvis man vil være en del af de fire kæder. Så det tror jeg lidt er i tankerne med folk. Og det her fysiske spil, det ser ud som om, at der virkelig blev skruet lidt på det i dag. Ja, vi synes, vi kommer ind til kampen med en plan, og vi holder til den. Vi går ind og leverer en god fysisk kamp, og det er det, vi skal. Og dit eget mål, et godt tidspunkt at score på? Ja, det er et fint tidspunkt at score på. Det er jo lidt heldigt. Tak til Herning Smuldmann for den. Så. Og det helt store spørgsmål, I skal bygge videre på det her. Hvad er det, som du først ligesom tænker på, når der skal bygges videre? Jamen det er, at vi skal bygge videre på de aftaler, vi har, og holde dem, i stedet for at gå lidt på egen hånd, så skal vi stikke til gameplan, og så tænker jeg, at det skal nok gå det hele. Tusind tak skal du have, og tillykke med sejren og målet. Tak skal du have.